always been kind. You've always been there for me. You guide me on your path, and you never leave me alone. 'Cause you are the shepherd who guides your flock, who cares with a loving heart. You've said that you will stay with us until the very end of days. Så har vi den store glæde at byde velkommen til Den Varme Stol endnu en gang. Vi håber, I har set med i nogle af dem, der har været forud. Vi har i hvert fald optaget 3 indtil nu, så vi regner med på denne side af dette år, at der kommer en 4-5 stykker. Så det er dejligt, at I ser med. Og i dag har vi den helt ekstraordinære, udsøgte fornøjelse, at vi har din gamle ven med. Ja. Og det er Erik. Ja. Først skal jeg sige velkommen til dig, Erik. Jo, tak skal du have. Ja. Tak for det. Det var super dejligt, at du kunne være her. Det synes jeg også. Og hvor mange år har I kendt hinanden, I to? Det har vi siden 93. Siden 93. Ja. Så det kan jeg jo hurtigt regne ud, at det snart er 30 år. 30 år, ja. Det er uforståeligt. Ja. 30 år. Det er lang tid. 30 år. Og vi har kendt hinanden i 10 år, cirka, ikke? Ja, det er rigtigt. Men Erik, du har en spændende historie, og du er det, man kalder behandler. Du er sådan en, hvis man har ondt et eller andet sted, så skal vi ikke lige have fat i Erik. Ja. Så hvad er det, du kan, Erik, som vi andre ikke kan? Altså, min søn han blev syg, da han var ganske lille og kom på hospitalet, og efter et års tid, hvor hospitalet ikke havde løst noget, der blev jeg så frustreret, at jeg tænkte, at jeg måtte gøre et eller andet, og så gik jeg verden rundt for at finde nogen, der kunne hjælpe ham. Og på min vej der fandt jeg en person, som simpelthen efter, jeg havde søgt faktisk et år efter det år på hospitalet, en, der på mirakuløs vis løste det, så han ikke længere var syg. Ja. Og det synes jeg var vildt. Må vi vide, hvad fejlede han? Jamen altså, han fik 41,5 i feber en gang om måneden. Fast, faktisk hver Gang om måned. måneden, og hvor gammel var han? Han var 4 år. Ej, Og så blev han stiv i nakken 3. dag, hvor hovedet lå på skrå. Okay. Og i de 3 dage, hvor han havde 41,5 i feber, når man spurgte ham, hvordan han havde det, så sagde han, det der fint, sagde han bare. Men hospitalet kunne ikke forklare noget. Men du ville selv finde ud af det? Jeg blev nødt til det, fordi at, han fik jo rygmarvsprøver og alt muligt. Det var jo en smerten for en forælder at se, at ens barn lider. Og De fleste, de ville opsøge en læge. Men er det ikke lidt det, der kendetegner dig, ikke? Du vil selv finde ud af det. Men du gik sikkert også til lægen, men du var også nødt til selv at undersøge noget. det blev jeg nødt til. Ja. Det følte jeg. Jeg kender jo også Erik som bare, altså dig som en ihærdig søger, Det er sandt. seeker Ja. på alting. Er det ikke rigtigt? Det må jeg tilstå. Der skal ikke opstå et problem, uden at du får trang til at finde en løsning. Er vi enige om det? Det er sandt. Men det er også kommet mange til gode. Og både din professionelle karriere, og jeg har også selv fået lov til at ligge og skrige under din behandling. Det er jeg også. Og hvis ikke man skriger højt nok, så får man at vide, at man skal skrige eller noget af den stil. Er det ikke Så er det? man sammen på sig Ja, så begynder han bare at trykke på et af de der steder, hvor Jeg kan slippe på det. man kan slippe og trække vejret dybt. Trække vejret dybt, det der. Ja, men det var fantastisk. Men det, som egentlig er overskriften i dag, udover... Det er svært at begrænse sig i dag, ikke? Fordi du er så spændende en person. ting. Der er så meget at tage fat på. Så det kan være, at den bliver lidt længere, end vi plejer den her udsendelse. Hvem ved? Men vi talte om at tale om hvad er Eriks helt store problem? Eller har været? Jeg vil nok sige, at alle de år, jeg har kendt dig, så er det nok
præstation, vil man nok opsummere meget af det i, jeg tror. Så det kunne blive en overskrift over den her udsendelse også. Ja. Præstation. Og det er der rigtig mange mennesker, der lider af. Og der er rigtig meget sådan op i tiden også med, at unge mennesker lider af præstation og ligesom, føler sig presset af alt det, der er. Ja. Så hvordan har du oplevet Eriks præstation i jeres venskab? Er det noget, man sådan har kunnet mærke, eller er det bare sådan... Altså, I arbejdede sammen, og han var faktisk ikke behandler dengang, vel? Ja, vi havde et professionelt IT-firma sammen, og hele starten var jeg meget totalt en professionel IT-karriere, som vi delte sammen, og der var slet ikke noget af det her. Eller det var måske lidt, det startede nok lidt der, men det fyldte ikke sådan rigtig meget på det tidspunkt. Så du vidste ikke noget om, hvad skal man sige, hans problemer. Sådan er det jo tit, ikke? Men nu, i dag tager vi det jo frem, fordi at vi vil også gerne have, at andre mennesker skal kunne identificere sig med nogle ting. At det vi snakker om, og få noget hjælp også, ikke? Sandt, ja. Så vi kan ikke kun tale om alt der, hvor det bare kører derudad. Vi skal også tale lidt om det der er spændende, svært, ikke? Ja. Men du kunne ikke sådan mærke det. Var det ikke noget med, at han var en super sælger, ham Erik der? Jo, det var han i hvert fald. Sådan en rigtig han havde noget på hjertet. Han kunne bare lave en... Og det har da været helt for os før jeg kendte dig. Altså, du har altid været sælger. Han kunne snakke med folk, og han kunne præsentere en sag, og han havde bare på hjertet. Der var ikke noget, der stoppede ham. Altså, jeg kan huske en gang, vi havde en kunde, som ikke ville snakke med os mere, og så fik jeg lavet en kæmpe lavkage, og tog ud og gik ind til dem, og bare prøvede at bryde op i det. Manipulation, det er jo rigtig godt. Så han havde mange gode idéer til at komme igennem til folk. Ja. Fik du så solgt noget? Ikke lige den. Nå, okay. Ikke lige den. Men det var da meget godt for det på. Der var mange sådan nogle gode påfund der. Ja. Og så havde jeg også en god evne til at komme ind under huden på folk. Altså folk. Nogle af vores køber, de endte også med at ligesom blive gode venner og betro sig til Erik. Og så han er meget sådan tillidsvækkende også. Ja, det er han. Rigtig godt. Men du har sagt ja til også at dele lidt med os, hvordan at du faktisk virkelig havde det her, altså præstation i dit liv, som du kalder det, som også førte dig til noget smerter og noget. Det er sandt. Altså også fysisk, ikke? Altså, så hvordan vil du ligesom beskrive din præstation som problem? Jamen altså det, der vil starte hele den smerte omkring præstation, det var, at som ganske lille dreng, der kom mine forældre med en ganske lille sætning, det kan virke ganske uskyldigt, og det tror jeg også, det har været fra deres side. Det var, at jeg kom i vejen med en slæde. I vejen med en slæde? Ja, jeg har aldrig rigtig selv forstået, men for mig, der var det, at jeg sad på en mørk vej på et fortov på en slæde, og så kom de forbi og tog mig med. Men det, jeg var i vejen. Altså, jeg var i vejen. Det er ubehageligt. Det blev ligesom noget, der gjorde mig vældig ked af det, og de sagde det tit i sjov. Og så tror jeg, at det blev simpelthen så magtpåliggende for mig at vise, at jeg ikke var i vejen. Det blev sådan helt kompleks. Det blev simpelthen et kompleks, og jeg måtte vise dem, at jeg var noget, og jeg kunne være til glæde. Så det blev et langt liv, hvor det egentlig har... Det har præget dig? Det har præget hele mit liv. Det er da vildt, hvad ord kan gøre. Altså, hvor mange ord er der i det her 5-6? Jeg er kommet i vejen med en slæde. Jeg er kommet i vejen med en slæde. Altså, det er vildt. Det er vildt. Hvor er det dog? Og skal man dog passe på, ikke? Ja. Hvad er det, man siger? Ord, det bygger op, eller det slår ihjel, ikke? Ja. Der er død eller liv i tungens vold. Ja. Det er godt nok vildt, altså. Og hvad så? Hvordan? Det betød, at jeg skulle være den bedste til alt. Okay, og jeg ikke kunne vise nogen som helst form for frygt eller noget. Så selvom jeg havde frygt, så skjulte jeg det jo. Og jeg var aldrig tilfreds med noget, fordi det skulle bare være bedre. Og jeg fik jo lov til fysiologisk, allerede da jeg var omkring 30 år, at mærke, hvor meget kroppen egentlig kom til at lide af stress ved, at man hele tiden skulle performe. Man hele tiden skulle være den bedste. At ingenting kunne blive godt nok. Men er det ikke noget med, at du har cyklet til Rom engang? Jamen, jeg har cyklet til Portugal, jeg har cyklet til Rom med en trailer bagpå med 70 kilo over Pyrenæerne og Alperne. Og, altså, det er ikke normalt, det er ikke.
Nej, jeg tror, jeg må bekende. Han er ikke helt normal. Det er ikke helt normalt. Det er ikke helt normalt. Men det var simpelthen bare en trang i dig til at presse igennem for at opnå nogle resultater og ligesom mærke, hvad du kunne. Er det det? Jo, altså i en relativt ung alder, der udviklede jeg et hi-fi-anlæg sammen med 2 ingeniører, hvor det var mig, der drev hele projektet og fik pengene ind. Og jeg arbejdede bogstaveligt talt 21 timer, var jeg vågen i døgnet. Jeg kunne ikke sove. Jeg sov 3 timer, så pling, så vågnede jeg op. Og blev også ansat... Den er ikke god, den der. Og blev ansat som produktchef i B&O i Struer, fordi de sagde, at det vi havde udviklet var helt unikt. Men altså, det var sådan stort et pres for mig, at fysiologisk, der gik jeg ned på det og fik, kan man sige, angstneurose og prøvede alle de der skyggesider af det at være i præstation. Ja, der er en større bagside, ikke? Jeg kan huske en gang, du ringede til mig fra en benzintank, hvor det bare koksede for dig fuldstændig. Fuldstændig. Altså, der kommer et tidspunkt, altså fysiologisk, der kan jeg sige, at jeg fik så meget blærespænd, som jo er en lidelse, som desværre rigtig mange mænd har. Fordi i det øjeblik, vi går i præstation, så trækker vi ikke vejret. Så spænder vi op i underlivet, spænder op i solar plexus. Og på sigt, så betyder det, at vores blære bliver så spændt, at vi faktisk ikke kan få en normal vandladning, at vi bliver nødt til at gå op mange gange om aftenen og tisse. Det gør jeg allerede, da jeg var 35. Og min læge, han sagde til mig, kom igen, når du er 50, fordi det kan ikke være rigtigt. Men så undersøgte han mig, fordi jeg insisterede på det, så sagde han, ja, det er rigtigt, du har en total hævet prostata. Så det spænd, jeg levede i, det var uhyggeligt. Altså, jeg kunne ikke sove om natten. Så ondt gjorde det. Og det er bare præstation. Så skal man også tisse hele tiden, skal man ikke det? Men fuldstændig. Frygteligt. Det er frygteligt. Og så kan man ikke alligevel, man skal bare, det er stress, altså. Fuldstændig. Der er ikke nogen ro, heller ikke om natten, altså. Vildt nok. Så hvordan oplevede du det angst der? Var det sådan tilbagevæltende, eller var det en speciel? Nu nævner du, at jeg ikke ringede til dig der og græd, ikke? Og ja, kan du huske det? Jeg kan vældig godt huske det, fordi jeg var fuldstændig... Jeg ringede til dig og græd, og jeg skulle ned og have fyldt benzin på bilen. Der sad jeg ude i bilen og græd og tænkte, okay, jeg får ikke fyldt meget benzin på her. Jeg kan lige så godt bare... Så jeg kom grædende ind i tanken og betalte for benzinen, og kom ind til dig, hvor vi så fik en god snak inde på et hotel, hvor vi mødtes. Ja. Og hvad så, var det flere gange? Var det tilbagevendende, eller... Altså, min angstneurose kom i en relativt ung alder, hvor jeg selv faktisk måtte kæmpe mig igennem det, fordi jeg gik til en psykolog, hvor jeg fik noget medicin, og det gjorde det bare fuldstændig... altså, det kunne jeg ikke leve med. Så jeg lærte sådan set at kæmpe mig selv igennem den der angstneurose. Men altså, du droppede medicinen, eller? Jeg droppede medicinen allerede anden eller tredje dagen, fordi jeg synes, det gjorde mig fuldstændig konfus. Du blev helt bims i hovedet? Fuldstændig bims. Og hvordan kan man så kæmpe sig igennem sådan noget? Altså, jeg valgte at gøre alt det, jeg var... Ved præstation, ja. Jeg valgte at gøre alt det, jeg var bange for. Godt så. Så jeg tvang mig selv til det. Og jeg kan huske, jeg havde en samtale med psykologen. Jeg var nede hos, ikke? Og hun sagde, hun forstod ikke, at jeg ikke var brækket sammen for flere år siden. Så, men altså... Må jeg spørge, hvad var det, hvad var for eksempel det, du var bange for? Mennesker. Mennesker, simpelthen at få mennesker tæt på. Ja. Og det var der ingen, der fik lov at mærke. Og det er utroligt, at man kan opretholde, det har jeg jo oplevet som behandler, hvordan vi mennesker er i stand til at leve i roller. Ja. Fuldstændig uigennemtrængelige roller. Og i og med, at jeg selv har levet i roller, så man kan sige, at jeg virkelig var rutineret i det, så kan jeg jo spotte, hvor mange mennesker, der lever i roller, og det er jo desværre så vanvittigt mange mennesker, der lever i roller. Det er fordi, man ikke vil være i sig selv. Fuldstændig ikke vil være i sig selv. Slår man simpelthen et eller andet væsen til, som ikke er en selv. Ja, nemlig. Men var det så en rolle, når du taler om det her med, at du pressede dig selv, eller hvordan skal man forstå det? Det var for at skabe glæde og respekt og anerkendelse. Det var egentlig, kan man sige, jeg vil gerne være stolt af mig selv. Det var forfængelighed. Det var alle de der menneskelige følelser som stolthed, forfængelighed.
jeg følte den der forkastelse som dreng, ikke? Altså, så det var alle de ting, jeg troede, jeg selv kunne stimulere. Jeg troede, jeg selv kunne arbejde. Som en overbygning på dig selv i virkeligheden. Fuldstændig. I stedet for at være ægte og sige, det gør ondt, og jeg er ked af det, og så flød du ligesom ovenpå på en eller anden måde. Det er jo nok ikke... Det er jo nok mange, der kan identificere sig med det. Jeg synes også det der med, at du skulle selv kæmpe dig igennem, du skulle selv klare det, det er også historien om dit liv, ikke? Altså, det var fuldstændig. Det var altid noget, som du skulle ordne, noget, som du skulle få fikset, og du skulle bare kaste dig ind i kampen, og så få det til at ske, ikke? Så det er jo også præstationens det er det bagside, ikke? Men det paradokset er jo så, at der sikkert kom noget godt ud af det der. Eller hvad? Du fik nogle resultater jeg fik i forhold til den angst. Gode resultater. Altså, jeg fik opbygget et softwarefirma, jeg fik udviklet en elcykelbil, jeg fik udviklet... Men også i forhold til at komme over den angst, altså... Jamen, jeg kom over den angst ved at simpelthen lære at tøjle angsten. Men det var virkelig... Og mennesker, der ikke ved, hvad angst er, så vil det være dejligt lige, at du præciserer det lidt. For det lyder sådan, ikke nemt, men det lyder alligevel som noget, man bare kan gøre med sin vilje. Men det har jeg ikke indtryk af, at folk, der ligesom får angst, at de føler, at de bare kan gøre det med deres vilje. Men det er spændende at høre dig fortælle. Jamen altså, reelt så er der jo ikke... Altså meget af den angst, jeg havde, den var jo egentlig grundløs. Og det var noget, jeg skabte inde i mig selv. Det er angst vel også, ikke? Ja, så det var i realiteten ikke virkeligt. Nej. Altså, det var ikke farligt at møde andre mennesker. Nej. Det var mit eget behov for anerkendelse, der førte mig ud på de skrå brædder. Og det var min egen forfængelighed, der gjorde, at jeg søgte hele tiden de yderste grænser. Så det var jo egentlig at resonere og prøve at få mig selv til at tale mig selv til fornuft og prøve at komme igennem ting. Og på et eller andet tidspunkt, hvis man har prøvet noget tilstrækkeligt mange gange, så forsvinder angsten. Så jeg vil sige, at min medicin, som jeg ikke nødvendigvis vil anbefale andre, det var at tvinge mig selv igennem. Og på et tidspunkt, så fik jeg... Hvad bestod den angst i? Er du bange for andre mennesker? Altså, hvad var det? Det var vel nok for at mislykkes, ikke at lykkes, ikke at leve op til mig selv og leve op til andres forventninger. Og så er det ikke det, man normalt vil forstå, hvad du var bange for at møde mennesker? Altså, du var bange for ikke at slå til? Men det der med bange for at møde mennesker, det var mest i den der periode med angsten og rosen. Angsten og rosen, den fungerer på den måde for mig, at jeg kunne simpelthen, jeg blev bange bare ved at være sammen med andre mennesker. Jeg måtte være alene. Det er jo et meget velkendt fænomen. Altså, det er sådan lidt... Så... Og det tog mig vel et halvt år at kæmpe mig ud af det. Okay. Hvor gammel var du? Var du meget ung der? Jeg var relativt ung. Jeg tror, jeg var et par 20. Godt, men præstationen blev din følgesvend? Hele de næste mange år blev det min følgesvend. Det er vel også, fordi man føler, at man får nogle resultater ud af det. Altså, der kommer jo de her fantastiske resultater. Og anerkendelse. Altså, og anerkendelse. Men så er der bare den her bagside, ikke? Som, hvor det er stress, og det er angst, og faktisk ulykkelighed, ikke? Altså, du var jo ikke lykkelig, som du har fortalt det i hvert fald, vel? Nej, fordi det var et umætteligt behov for ligesom at prøve at tilfredsstille en forfængelighed. Det er bare, når du lykkes med en ting, så er du videre til det næste, ikke? Fordi man kan ikke hvile i, at... du var god nok. At man var god nok. Nej. Så... Det er nok det, der er bundfølelsen, ikke? Jo. Jeg tænker på, ud af den her præstation også, altså hvor du virkelig vil hjælpe dig selv, og du kæmper for tingene, kommer der så ikke også en, hvad skal man sige, det som jeg vil kalde et frelsergen, altså at man ligesom føler, at jeg er den, der skal hjælpe andre mennesker. Det er jo også det her med, at du behandler, og du ved, at du kan faktisk hjælpe mennesker med rigtig mange ting, men jeg tænker jo også, at det må være et pres, at komme ud i, fordi altså, der er virkelig mange mennesker, der har det dårligt, ikke? Så det må være svært for en behandler også at bare sende mennesker hjem, som så, du er ligesom min sidste chance, ikke? Altså er der noget om det? Altså det, som jeg jo lært gennem at leve i den konflikt, det var jo at se
at der er den igen hos en anden, der er den. Og så ligesom jeg kendte vejen ud af det. Ja. Jeg kendte vejen ud af det, og så kendte jeg smerten. Så det var svært for mig bare at lade noget være. Hvis jeg så en person havde den smerte, og det kan det jo være et overgreb bare at fortælle om den smerte, fordi hvilken ret har man egentlig til at fortælle den, men altså, så kan man prøve at manipulere frem til, om der er et eller andet, eller hvis der nogensinde er noget, så kan du bare sige til, ikke? Altså så, du tænker på, når du havde mennesker i behandling, at du kunne se, at de havde også uden for behandling, også uden for behandling. Som du så påpegede. Ja. Ja. Så det blev for meget? Er det det, du siger? At Jo, jeg var helt klart for meget, fordi jeg tog ansvar for andre. Det var ikke, og jeg var helt klart for meget. Okay, så er det ligesom sagt. Jamen altså, det er der ingen tvivl om. Altså, jeg vil gerne hjælpe, selvom nogen ikke havde bedt om hjælp. Præcis. Det er en Så fine enkelt var line. det. Ja. Så du havde det der frelsergen. Fuldstændig. Nemlig. Jeg kender det nemlig godt lidt selv. Okay. Men man kan ikke hjælpe alle mennesker. Det kan man ikke. Det kan man og det er en smerte. Når man synes, at man kan se, at man kan hjælpe dem et langt stykke, eller Det er så sandt. videre. Men det er lige at finde den linje der. Fandt du den? Har du fundet den linje i dit virke? Synes du er blevet mere... Jamen altså, det er jo trods mindre, alt hvad skal man livet, der sige, har lært mig det, at man kan ikke, hvis der ikke er nogen modtager, så kan man ikke ligesom sende en post. Altså, der må være en post, der må være en... Hvis så kommer pakken retur, eller? Ja, det er rigtigt, at en modtagelse nægtet, ikke? Og så hvis man prøver at proppe den ind af brevkassen, så kan den alligevel ikke komme ud ind, vel? Altså, så det er et spørgsmål om, at livet læres jo, at det skal du holde fingrene væk fra. Fordi at der er ikke nogen modtager. Det er jo det med at ansvarliggøre folk også, ikke? Altså, hvor er grænsen mellem at hjælpe og Lige præcis. ansvarliggøre? Det er det jo også, Det er rigtigt. har været meget inde på, ikke? Ja. Ja. Det er godt nok et langt liv, ikke? Det er meget spændende. Ja. Men hvis vi skal gå lidt tilbage til alt det her søgeri, Ja. der var I vel også lidt sammen i det her, ikke? Altså, I søgte mange ting, ikke? Jo, jeg vil sige, Hvad er dig nu? Du er også kommet i den jeg er varme også stol, kommet i en skat. varme stol, ja, det er præcis. Altså, Jamen, jeg tror egentlig, jeg mødte jo for 30 år siden, der var jeg ikke så gammel igen, da jeg mødte Erik. Og der var Erik jo godt i gang med søgning allerede, kan man sige. Mm. Så jeg tror ligesom, at du var nok den, der ledte mig ind på sporet af meget af min søgning også. han blev din søgekammerat. Ja, Det gør det. det gør det. Virkelig. Så hvad havde I gang i to? Vi var ude efter sandheden. Ja, tak. Det er sandt. Det er ikke dårligt. Det er en stor en. Sandheden er meningen med livet. Ja. Og Hvad? søgte sandheden er meningen med livet. Sandheden er meningen Og med søgte livet. vel også mest af alt kærligheden. Hvor er den henne af? Det kan jeg huske, I snakkede meget om, Erik. Du var meget frustreret faktisk, ikke? I forhold til det, altså det, kærligheden må være et sted, ikke? Ja, Det var en stor ting. det var en stor ting, ja. Hvordan husker du, Erik, med det nu? Så kan han få en lille pause, hvis du Ja, det var præcis. fortæller lidt om ham. Ja, jeg ved ikke, det var først de senere år, kærligheden fyldte så meget, tror jeg, fordi det var egentlig sandheden og retfærdigheden, og så tror jeg egentlig det med at lykkes, altså du var jo stoppelig i forhold til at give op, altså du ville jo ikke give op, altså den der præstation, altså du fortsatte, man kunne ikke stoppe dig nærmest. Det er rigtigt. Så det tror jeg var det første, der kom, ikke? Og så var det vel sandheden, som ligesom tog over ved. Du søgte mange forskellige ting, ikke? Og det gør jeg også. Ja. Og så tror jeg sådan, så var det vel kærligheden, der efter det ligesom blev det store spørgsmål i dit liv, ikke? Hvor er kærligheden? Hvad er kærlighed? Altså det kan jeg huske, du har snakket meget om. Ja. Hvad er kærlighed? Kan vi mærke kærlighed? Ved vi, hvad kærlighed er? Kan man elske, og Ja, sådan nogle ting. Ja, så findes det nærmest, ikke? ja, Det har været nok for at fylde det hul, du havde inde i dig. Fuldstændig. Hvor du netop ikke følte dig elsket med det med slæden der, ikke? Ja, Sådan fuldstændig. følte, at du var i vejen og sådan noget. Og jeg tvivlede også på min egen evne til egentlig at rumme kærlighed. Altså fordi, at ting blev hele tiden et spørgsmål om præstation, et spørgsmål om at lykkes, et spørgsmål om at gøre det rigtige.
Så der blev ikke rigtig heller meget plads til kærlighed, men jeg savnede det og ledte efter det. Ledte under hver en sten, synes jeg. Mm. Ja, så det var meget opmærksom på din egen forhold til kærligheden og din egen evne til at elske, og hvad det egentlig var for noget, og kendte du overhovedet kærligheden? Ja, fuldstændig. Det var meget sådan, og selvrensagende, tror jeg, er meget, vel egentlig også lidt indadvendt. Ja, det er rigtigt. Vi talte også lidt om, nu er det jo så smart, at Lars kender dig så godt, så vi kunne lige få forberedt os lidt ekstra godt her. Vi talte lidt også om det, Erik havde med denne her altså vrede over uretfærdighed. Du var lige lidt inde på det nu her. Ja. Og det var også noget, der virkelig altså, tog fat i dig rigtig meget. Ikke? Altså, du kunne nærmest ikke magte ondskab eller uretfærdighed eller sådan noget. Ikke? Sådan har jeg altid haft det i hele mit liv, at der, hvor jeg ser, at smerte bliver forvoldt eller noget forkert, det gjorde mig frustreret og ulykkelig, og da jeg ofte ikke kunne gøre noget ved det, så blev jeg gjort af mig vred, fordi frustration ikke ender ofte i vrede, ikke? Altså når vi ikke kan gøre noget ved det. Der skete så mange ting i verden, som jeg synes simpelthen var så ondt, og jeg kunne ikke forstå den ondskab. Nej. Og jeg kunne ikke acceptere den ondskab. Altså, det... Hvad tænkte du om Gud dengang? Var det overhovedet inde i billedet i dit hjem, eller... Fordi der er jo mange, der ligesom siger, hvis der er så meget ondskab, så er det Guds skyld, og det kommer så i karambolage med deres Jamen, jeg kender godt den tanke, hvordan kan Gud tillade det her? Ja. Altså, den tanke faldt mig ind, at jeg kunne godt sådan, Gud, hvordan kan du tillade det her? Ja, det er altså, klart. Det er virkelig frustrerende. Så hvordan taklede du det? Jamen altså, jeg taklede det jo ikke, fordi det var en uløselig ligning, fordi at jeg stod jo i sidste ende som den der magtesløs. Jeg kunne jo ikke gøre noget ved det. Jeg kunne jo råbe op om det, og måske på enkelte områder gøre noget. Men som enkelt individ står vi jo ofte magtesløse. Altså man kan kigge på det politiske. Det var lige meget, hvor man kiggede hen, så kunne man se, at det der sker, det er jo ikke... Det løste ikke problemerne, vel? Det er jo ikke i verden. Det er jo ikke i orden. Altså, det er jo simpelthen ikke i orden. Men jeg kunne ikke gøre noget ved det. Nej, det er en stor en. Når du så ligesom i din søgen, altså du begyndte jo så, altså du var forretningsmand, og du var ekspert på forskellige områder, og du er faktisk også lidt Ole Opfinder-agtig, ikke? Jo, det må man sige. Så begynder du så at måske efter din søn var syg og alt det der, og finde ud af noget af det her med behandling og søge i de forskellige områder. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, jeg fandt det er også en uddannelse inden for Ole Kåre Følge. Jeg blev uddannet inden for Ole Kåre Følge, ja. Og der lærte jeg jo meget om sammenhængen mellem stress og sygdom og ledelse. Jeg tror faktisk, at stress er en af de største årsager til sygdom, fordi at kroppen har en utrolig evne til at tage vare på sig selv under de rigtige betingelser. Men stress er i hvert fald et fænomen, som sætter kroppen i alarmberedskab og flugt. Nemlig. Og det vil sige, at den holder op med at vedligeholde sig selv, fordi at man er på flugt, så er der ikke tid til vedligeholdelse. Og der er heller ikke tid til at sende blod til hjernen, kun til arme og ben, fordi man skal flygte eller forsvare sig. Og den tilstand, hvis vi lever i den tilstand længe, så er det klart, at der er en pris på det, fordi hvis vedligeholdelsen stopper, og hvis der er adrenalin i blodet hele tiden, så er vi i alarmberedskab. Ja. Og det kan vi ikke tåle. Det er sandt. Det er så sandt. Og det fik dig så til altså at søge i alle mulige ting. Hvad har du været ind om? Altså... Jamen, jeg træffede jo en masse syge mennesker. Og hvad gør man med de mennesker? På daværende tidspunkt havde jeg ikke erfaring nok og livserfaring nok til at gå ind selv og egentlig komme med nogle løsninger til dem. Men så stiftede jeg bekendtskab med healing. Ja. Og kom egentlig ind i det der søde New Age-liv, som er meget flatterende at kigge på, hvor man selv er guddommelig, og der er mange søde ord omkring det. Og man tror selv på, at det er en selv, der kan en masse ting, men det er jo sådan en verden, hvor at det er en masse, der lyder rigtigt. Men på den lange sigt,
der er der alligevel ikke nogen løsning. Altså, der er ikke, altså hvor er løsningen henne? Altså, man kan godt fjerne en smerte, men så kommer der bare en ny smerte, en ny ting. Mm-hmm. Så det var aldrig rigtig nogen løsning, så da jeg ligesom i min healing nåede til et sted, jamen, det her, det er jo ikke løsningen på lang sigt. Altså, folk går rundt i smerter, i roller, i usundhed, og ikke lykkelig. Altså, hvor er lykken henne? Altså, hvad er det, der mangler? Der mangler noget. Så du blev ikke tilfredsstillet? Jeg blev ikke tilfredsstillet. På den vandring der. Altså, jeg kan huske, at jeg mødte dig for 10 år siden, hvor jeg kom ned og besøgte os, ikke? Jo. Og der havde du issue med nogle ting. Altså, kan du selv huske? Altså, jeg tror, jeg sagde det første, jeg sagde til dig, det var, hvis jeg sagde, hvad er så dit problem, Erik? Er du nu? Jamen, jeg har et stort ego. Ja, du er stort. Jeg har et stort ego, det vil jeg gerne af med. Fordi jeg var godt klar over, at den der forfængelighed og ego og skulle være noget og præstere og have anerkendelse, at der var mange toren i det. Altså, der var mange ting, man skulle skære sig på i det. Men inden det skal vi lige huske, at Lars havde været oppe og besøge dig, ikke også? Ja. Der boede du i Norge dengang. Ja, det kan jeg godt lide. Og der kom Lars, hvor han havde stiftet bekendtskab med Jesus også, på den her lange rejse, du også var på. Ja. Og så, hvad skete der så? Så skulle du fortælle din ven om det. Ja, der var ikke så meget modtaget der, fordi vi har ellers altid været meget... Ja. Altså, vi delte alting, og vi søgte forskellige ting, og vi var fuldstændig åbne for hinanden. Og, men da Jesus så kom på banen, så var det som om, der skete noget. Hvad skete der? En modstand, ikke Erik? Jamen, det var mærkeligt, fordi jeg havde jo læst bøger om Jesus, og Jesus' eksistens og dokumentation for Jesus' færden på jorden, og jeg synes, jamen, jeg vidste jo godt om Jesus, altså hvorfor... Altså, jamen, jeg kendte jo godt Jesus, men jeg kunne godt høre på dig, Lars, at jamen, du skal virkelig tro på Jesus. Jamen, ja. Og så kunne jeg mærke i mig selv, at der kom en modstand, og der har aldrig været modstand over for Lars. Aldrig. Altså, selv ikke, når man sidder og driver et firma, kan der være nok af ting, man kunne blive uenige om. Vi var faktisk aldrig uenige på en måde andet, end vi drøftede forskellige muligheder. Så det var første gang, jeg oplevede rigtigt en modstand mod min bedste ven. Det kan jeg godt sætte mig ind i. Det kan du godt sætte dig ind i. Okay. Og men da man vreden over, den der modstand var jo egentlig vrede, en udefinerbar vrede, som jeg ikke kunne placere, og jeg synes egentlig, det var mærkeligt. Du blev sur på ham? Jeg blev sur på ham. Jeg er sur på ham. Og det måtte jeg erkende. Kom her og fortælle dig, at du skulle tro på Jesus, for ham, når du har haft hele livet. Ikke? Ja. Det er sjovt, for du kunne godt tage imod alle mulige andre idéer. Ja. Ja. Men det der, så der gik et par måneder, hvor jeg ligesom havde lagt, altså jeg havde lagt vores linje død. Jeg kommunikerede ikke, og når du, tror jeg, ventede på, at jeg kom til fornuft, eller hvad, jeg ved det ikke. Det må du sige. Men så på et tidspunkt, så begyndte jeg at tænke, hvorfor er der noget vrede i mig mod min bedste ven, når han taler om Jesus? Det må der være noget i mig. Det må der være noget mørke i mig. Og det rystede mig lidt. Altså, har jeg noget mørke i mig, som ikke kan tåle at høre Jesus? Og det fik mig til at sige, der må være noget galt med mig. Og så ringede jeg til dig, og prøvede ligesom på den bedst mulige måde at sige undskyld. Der var et eller andet. Og så tror jeg bare, du inviterede mig ned til jer. Og der er det så, jeg møder dig, og du spørger, hvad så, Erik? Og jeg har et stort ego. Det vil jeg gerne af med. Og du har jo den der... Det var jeg ikke så imponeret over. Det var du ikke imponeret over. Du sad bare i din mildhed og latter og smil og glæde, og så sagde jeg, hvis du virkelig, virkelig vil af med det, og så tog du en tepose, så kan du bare smide det væk. Du kan bare droppe det, beslutte det. Og da den tepose landede på bordet, det er meget svært at forklare. Jeg kan bedst beskrive det som det. Ja, det kan jeg også godt. Det føltes ligesom en ton sten slap mit hjerte. Det er så mærkeligt. Og jeg blev så konfus, fordi det var så fysiologisk påtageligt. Altså dit kast og den tepose der. Jeg tænkte, hvad skete der her?
Det kunne lige så godt have været hvad som helst andet. Men det var ligesom, du var så syltet ind i det. Ja. Og syltet ind i dig selv. Ja. At jeg havde det bare sådan, ved du hvad, du er ikke værre end alle andre mennesker. Nej. Kom videre i dit liv. Men det var jo også det, der lå i det ego. Det var jo en enorm selvbevidsthed, eller hvad skal man sige? Altså et selvliv, eller hvad skal man kalde det? Altså det handlede meget om dig selv. Det handlede om, du kunne elske. Det handlede om, du vidste, hvad kærligheden var. Det handlede om mange ting inde i dig selv. Ikke? Så det var vel det, der også slap. Befriende. Ja, jeg blev simpelthen befriet. Du behøvede ikke længere arbejde på din egen frelse, om man så må sige, eller godhed. Ikke? Nej. Du kunne egentlig bare droppe det. Ja. Og så var det ikke så stor en issue i virkeligheden. Jamen, det var jo helt vildt at opleve. Det var fedt. Det var i hvert fald meget. Det var jo et mirakel. Det var et mirakel. Det må jeg opleve nogle stykker af. Det er super godt. Ja. Jamen, jeg vil netop også spørge dig, om du havde oplevet nogle mirakler. Altså både inden for din tur i New Age. Altså, du har også, hvad har du ellers været? Du har været inde i hypnose, eller? Ikke rigtig hypnose. Nej. Det har jeg ikke. Men meditation, altså, har jeg været inde i. Jeg kendte Norges mest anerkendte mindfulness-instruktør, som synes jeg skulle tage hans kursus gratis, fordi han gerne ville have mig med. Hvad fik du ud af den meditation? Jeg fandt ud af, at hjernen, det var en fræk slagterhund, der bare danser rundt, og hvad skal man bruge det, den laver til, i stedet for at træffe nogle beslutninger, og så lade være med at koncentrere sig meget om tanker, der skaber følelser. Men beslutte en retning, så det ringede jeg og sagde til ham. Okay, det var han, meget, meget kontant. Så sagde han tillykke. Nej, jo. Og så, han var frisk nok til at sige tillykke. Jeg sagde, jeg sidder foran den her kamin nu i 3 dage og mediterer, jeg kan ikke se ideen i det. Og han sagde virkelig det var ikke en vej for dig i hvert fald. Det var ikke en vej for mig. Det gav dig ikke så meget, hele den rejse der. Nej, slet hvad så med Jesus? Hvad har han så gjort for dig? Jamen altså, jeg har fået et helt nyt livssyn. Alt det, det er jo nærmest en 180-grader vending. Altså alt det, som jeg har levet efter præstation. Jeg plejer at sige, at hvis en konditor står og laver en fin festlagkage, og den virkelig er flot, og så lavkagen begynder at prale sit udseende, så må det jo være lidt fjollet, ikke? Fordi det er jo ikke lavkagen, der har lavet sig selv. Jeg fandt jo ud af, at vi var Guds barn. Ja. Hvorfor så gå og være så stolt over ting, jeg kunne lave? Der var kun et sted at ret taknemmeligheden, det var ham, der har skabt os. Ja, det er sandt. Så det var jo idioti at gå og være så forfængelig. Og gå og præstere. Hvad er dit skriftsted, som... Jamen altså... Udover teposen, så fik du også et skriftsted af mig. Ja, altså noget er du frelst ved din tro. Det skyldes ikke dig selv, men det er Guds nådesgave. Guds er gaven. Ja. Så derfor så... Det blev jo så fjollet. Altså, når jeg kigger baglæns, så er alt jo fjollet. Ja. Altså, det er jo virkelig... Du kan ikke lægge en alen til din livsvej i virkeligheden. Jamen altså, det er jo at blive befriet for sig selv. Det er rigtigt. Altså, jeg kørte selvudviklingskurser. Der var et eller andet, der gjorde, at jeg på et tidspunkt kørte... Det tror jeg var lige inden du kom til mig, der ændrede jeg overskriften fra selvudvikling til selvafvikling. Jeg tror, at Gud har ligesom prøvet at fortælle mig et eller andet, om jeg ikke skulle begynde at afvikle det der selv. Det virker som om, det er ret sådan anspændt og besværligt at være på den vej der. Det er umuligt. Altså, man bliver ved med at tro, der er et lys nede for enden af tunnelen, ikke? Men tunnelen, den hører aldrig op. Det gør den ikke. Så du har fået et enkelt liv? Jamen, jeg tror desværre, mange mennesker lever sådan. Jeg har nok været ekstrem for mange tilfælde, men jeg tror bare, man skal gradbøje det, som de fleste mennesker lever i. Altså, det kan jeg også se. De lever fanget ind i roller, fanget ind i præstation, fanget ind i en stresset kultur, der har mistet sin relation til Gud og mistet sin relation til skaber. Der er ingen respekt mere, der er ikke nogen taknemmelighed. Hvorfor skal man være taknemmelig, hvis det er mig selv, der går og laver alting og dyrker sig selv? Der er ingen taknemmelighed og glæde i det. Det giver god mening. Så dit liv er blevet enkelt, meget mere enkelt? Mit liv er blevet fyldt af taknemmelighed. Fyldt af taknemmelighed. Fyldt af taknemmelighed, fordi det at leve med Gud, har jeg jo lært, at det er jo ikke noget, du gør på et bestemt tidspunkt af dagen, eller ved en bestemt begivenhed, at man går i kirke. Det er jo, når du står og skal skrue en skrue i, eller et eller andet. Altså, det er jo de små ting, hvor at Gud, han er ved vores side. Og hvis vi stopper os selv, og ikke er så meget i os selv, man er åben over for,
at vi er faktisk Guds børn, jamen så er der en hjælpende hånd i mange, mange situationer. Mange gange i løbet af en dag. Så det er egentlig bare at tage imod i stedet for, altså det modsatte af præstation. Fuldstændig modsat. Ja, det er faktisk. Det er, som jeg sagde, 180 grader kovending. Der er jo mange troende mennesker også, der lever i præstation. Det tror jeg. Og frygt for, om vi nu ikke er gode nok. Men der er jo det her skriftsted, altså af nåde. Altså by grace. Ja. Er vi frelst. Altså, det skyldes ikke os selv. Guds er gaven. Og så kan man opføre sig lige så tosset, man vil. Det er ikke det, vi taler om. Men vi taler om, at bunden er ikke præstation for at være en kristen. Bunden er at tage imod en gave. Og det er jo så, hvad skal man sige, så nemt, at man nærmest ikke kan finde det. Det. Altså det er ligesom vores menneskelige natur vil rigtig gerne gøre noget. Ja, ikke? Altså, det er ligesom, hvis man inviterer nogen hjem, så vi skynder sig at invitere dem her tilbage. Ikke? Altså, det ligger så meget i vores menneskelige natur, at det er sværere for os at tage imod nogle gange, end det er at give. Ikke? Men jeg kan også, vi har så dårligt selvværd på en måde. Ikke? Altså, vi kan ikke tro, at de andre vil noget, så man er hele tiden i gang med at præstere noget for at få den bekræftelse fra andre mennesker. Ikke? Ja. Så det var kommet i vejen med en slæde, men... Ja, den slæde, den slap mit liv. Jeg var fuldstændig. Og jeg havde jo en skøn tid med min mor på et tidspunkt, hvor vi kunne sidde og more os lidt over det, og egentlig være taknemmelig over, hold da op, hvor har jeg lært meget af det her, ikke? Fordi at det gav mig virkelig chancen for at kunne bidrage med noget til andre mennesker, ikke? Fordi jeg selv havde lavet alt det forkerte. Det er som om alt samvirker til gode i ens liv. Hvis man får den her taknemmelighed ind, ikke? Det er jo rigtig dejligt at slutte med det. Ja. Fordi det er jo netop det, der gør forskellen. Ja. Mennesker, der er bitre, og så mennesker, der er taknemmelige. Det er 2 forskellige ting. Ja. Så det med, at man ligesom kan få bitterheden ud af sit liv, og præstation, og alle de her ting, og nu talte vi om forkastelse forleden dag, rejection, det at føle sig afvist, ikke? Og føle sig uelsket, og ligesom bare tage imod Guds kærlighed, og så gå derfra, og bare gå videre i livet, og bare blive ved at tage imod i virkeligheden. Ja. Det er jo også det, jamen, så når man tager imod noget, jamen, så giver man jo også et gensvar. Altså hvis man tager imod folks kærlighed, så kommer der også kærlighed ud af en selv, ikke? Så det er absolut vejen. Så det lyder så enkelt, ikke? Men det er faktisk også så enkelt. Det er meget enkelt. Det er også der gør det vanskeligt som mennesker, ikke? Det er det. Men det er dejligt at kunne slutte det her med det. Ja. Og hvor har det været dejligt at snakke med dig, Erik. Tak fordi du stillede op til vores... Du sidder der i den varme stol, hvor man kun kan se dine fusser der, dine behandlerfødder. Ja, dejligt. Det er altså noget af det, der kendetegner dig, det er, at du går i sådan noget godt fodtøj. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Hvad størrelse er det? Det ser ud som om, det er 47. Violinkasser, dem der. Ja, det er 47, tror jeg. 47. Jamen, så er der plads til alle tagerne. Så er der plads til det hele. Vi skal være sunde, ikke? Ja, det skal vi. Os selv godt. Vi har selv et ansvar. Det er det, vi har. Vi har selv et ansvar. Så tusind tak, fordi du kom, og det har da været en fornøjelse. Har det ikke det, Lars? Det har det. Tak for det. I lige måde, tak. Tak for det. Ja, selv tak. Og tak til jer derude, der så med. Ha' det rigtig godt. Vi vender tilbage. Tak for nu.